Brixen. Og velkommen. God mandag eftermiddag. Det er kvart over to. Timen over to. Jeg lægger serien. En ny sjov tv-serie. Den hedder Unbreakable. Kimi Schmidt eller sådan noget. Den er sjov. Man kan simpelthen mærke, der er simpelthen sådan en mur af varme ude for. Man kan simpelthen mærke, det er sådan en hel mur, bølge og varme, der er ude. Det hedder jo også en hedebølge. Og så det har været 10 dage nu. Den er en lille tand over 30 grader, så det er så klart, jeg har det varmt. Og det er ikke kun nu, det er også om natten, er der jo også 25 grader, så... Men jeg kommer, det er jo mange steder, der er meget varmere end det her. Mange steder er der mere end 35 grader og over 30. Så det er også noget, jeg skulle kunne klare, når jeg skal rejse rundt. Hvis jeg skal ligge og rejse rundt nede i Sydeuropa, i Spanien, Grækenland og Italien sådan et sted, bliver der altså varmere det her. Når jeg tænker på, jeg alligevel tager glas cola. Og lige lægget 10 minutter på siden, og lige skulle have en pause for den der tv-serie. Jeg har lige lægget blundet 10 minutter, så vi lige har taget et glas cola, så vi laver video. Jeg har fået kopieret 400 GB over på min gamer laptop. Der har jeg kun 130-140 GB ledet nu. Så jeg skal altså købe en ekstern harddisk ny her til september. På 1000 GB. Så jeg har lidt plads. Nej, jeg skal kunne komme rejse rundt, når det er over 30 grader. Det er jo ikke kun, det er jo ikke kun 30 grader sol. Det er jo alle steder, der er møghamrende varmt. Det er jo busser, toge og alle steder, man kommer ind. Jeg skulle kunne sidde i toge, der er 40 grader varm og busser og sådan noget ting. Og gå ind og handle i butikker, som ikke har aircondition og sådan ting, hvor man ved at falde om af varme. Det kan jeg ikke lige nu, fordi jeg har ikke tøj til det. Jeg har først ikke nogen penge på mig, og jeg har ikke noget tøj. Jeg kan ikke gå rundt i sådan noget bommelstøj i 40 grader. Så vil jeg blive helt våd og sved. Det er kun fordi, jeg ligger herinde helt stille. Jeg er ikke sådan helt våd og sved. Men hvis jeg pukler rundt udenfor og skal vade rundt, så vil jeg være sådan helt våd og sved. Så jeg skal have sådan noget sports mellemting mellem cykeltøj og våddragt og mellem sportstøj, som jeg bare kan havle igennem sved. Når jeg skal ud og rejse, så skal jeg jo leve, og sådan kan man nogle steder skal jeg jo leve sådan flere måneder. Mange uger, hvis jeg skal ud og rejse 3 måneder i Spanien og sådan ting, så er der altså sådan her hver eneste dag. Det kan også være varmere end det her. Der kan være helt op til 40 grader. Det kan være 10 grader varmere end det her. I underkanten af 40 grader, det er jo skyggen, jo. Og der er solen så jo endnu stærkere. Så det her er jo ingenting. Det her varme her er jo ingenting, hvis man skal til Asien. Og nu snakker jeg bare med Sydeuropa. Der er jo endnu varmere i Asien, Thailand og ja, Asien dernede, Indien, Asien, Vietnam, Thailand, men jeg skal altså ikke så langt væk, det er simpelthen for langt væk, og det er bare super fint for mig, hvis jeg kan komme til Italien, eller Grækenland, eller Kroatien, eller Østrig, eller sådan. Det ville være mega ting, hvis jeg kunne komme til Østrig og gå deroppe i bjergene. Det kunne da være en kæmpe oplevelse for mig, at komme på vandretur ned i Alperne. Når jeg sidder så mange år i min lejlighed, så behøver jeg altså ikke at komme 10.000 km væk. Det er alt for langt væk. Jeg behøver så heller ikke komme til Sydamerika og sådan ting. Jeg vil også være glad for at komme tur hen til Vesterhavet. En tur hen til Hvide Sande. Hen til Vesterhavet og Ringkøbing Fjord der. På den lange landtang, der er Hvide Sande, hvor der ligger bare tonsvis af klitter. Det kunne en stor oplevelse for mig at komme der og rende rundt i de der kæmpe klitter. Ude i Vesterhavet, det er et rigtigt hav. Man kan se solnedgang over Vesterhavet og sådan ting. Det vil være fint nok for mig at komme
en uge ind på campingplads der. Jeg behøver sikkert at rejse mange, mange tusind kilometer væk. Så det her skulle bare lige være en lille video. Men sådan det her har det bare været 10 dage. Den nærmer sig de 31 grader. Nej, der er ikke så meget, der skal til. Jeg skal bare købe det der sportstøj. Jeg har købt jo 40, over 40 bomulds t-shirt. Det er så bare forkert, jeg har købt. Det tænkte jeg ikke over sidste år. Jeg købte 40. Jeg købte 20, 15-20, 2x-large. Købte 15-20, 3x-large. Jeg har også nogle polo, og dem skal jeg så huske at gå med. Det gør jeg ikke. Jeg har altså nogle pæne polo. I 3x Lars, det må jeg altså lige finde frem også. Og jeg har også mine Mongo TV t-shirts, som jeg slet ikke går med her. Jeg har tre Mongo TV med tryk på her. Det er jo også noget, jeg skal bruge til min YouTube-kanal. For eksempel, hvis jeg tager til København, så skal jeg jo have sådan en Mongo TV på, for sjov skyld. Jeg er jo Mongo TV. Og nej, jeg skal bare købe 5-6-7 stykker af sådan nogle sports t-shirts. Og så skal jeg have sådan nogle surfer badeshorts og cykelbukser og sådan nogle våddragsbukser, man bruger. Ja, når man skal ud på vandet, det kan jeg sagtens bruge, når jeg skal ud rejse. Jeg kan godt have et par våddragsshorts og så et par badeshorts udover. Man kan få sådan nogle pæne badeshorts. Man kan også få sådan nogle hurtigtørrende shorts, der ligner almindelige. Man kan også få sådan nogle shorts, som pose shorts til mountainbike. Sådan nogle mountainbike, cykel shorts, som ligner almindelige shorts. Det er sådan nogle ting, jeg skal have, som jeg, der er lavet til, at man kan bare havle igennem med sved. Fordi så kan jeg selvfølgelig bare tage en ekstra tør og syntetisk t-shirt med, hvis den er helt våd og sved, og jeg skal ind et eller andet sted. Så det er lavet til at være helt våd og sved, og tørre og våde flere gange i løbet af dagen. Yes, nu vil jeg lægge mig i 31 grader varme her. Den er faktisk ret morsom. Den er jo mega lang. Den er bare 4 sæsoner. Der er også en interaktiv der er en artikel på Danmarks Radio om dagen. Det er tv-serien, det er sådan, jeg fandt den. Yes. Men jeg kom derud her i morges. Nu vil jeg uploade den video her. Jeg kan da bare videoen Hedebølge mandag. Hedebølge mandag og tagerglas kold cola eller andet. Kald dem video eller en åndssvag. Så yes, kan I have en god dag også. Og god uge. Nå, men nu er vi tæt på 10 minutter igen. YouTube de bedste videoer på over 10 minutter. På grund af det der reklameblok. Så må vi lige optage 1,5 minut mere. Yes. Nej, det er ikke kun varme. Det er det hele, og der er så mange andre ting. Det er min økonomi, og jeg laver med penge, og min overvægt, og jeg har også siddet her mange år alene. Så jeg skal også i gang med mit liv på den måde, men det bliver ikke i 40 grads varme. Det bliver ikke i 30 grads varme hedebølge. Og heller ikke, hvis jeg ingen penge har på mig. Det bliver der. Det må altså vente sig. Det må vente til, jeg kommer til bedre tider. Men jeg kan jo ikke blive ved med at vente. Så er mit liv jo gået til sidst. Yes. Men jeg har jo 1200 kroner ekstra fra februar. Men det er som halvt år, det er så lang tid. Jeg har også det der coronavirus. Jeg ved ikke slet ikke, hvordan verden er, men et halvt år, det kan være, simpelthen, der er så mange smitte. Ja, nu skal alle have mundbind på på lørdag i transport. Og på måneder, så skal man måske have mundbind på alle steder i butikker og sådan noget. Det ved jeg ikke, men nu har vi lavet 10 minutter. Nu vil jeg uploade det her. Yes, cut.